Signe. Nu skal vi tale med en nuværende Brøndby-træner, nemlig Niels Frederiksen. Velkommen til dig, Niels. Du har selvfølgelig også fulgt med i udmeldingen fra Divisionsforeningen omkring de her nye scenarier for afvikling af Superligaen, hvor vi altså nu kan se, at vi enten skal starte i midten af maj eller i slutningen af maj. Hvad siger du til den udmelding fra Divisionsforeningen? Nå, det synes jeg, det er jo fint. Altså, jeg tror, vi lever i en tid lige nu, hvor vi skal indstille os på, at tingene kan ændre sig, afhængig af, hvordan situationen udvikler sig. Så derfor skal vi være fleksible hele tiden og hele tiden prøve at optimere tingene i forhold til de forskellige scenarier og perspektiver, der nu er. Det er klart, at vi håber, at vi vil rigtig gerne i gang. Det savner vi jo alle sammen, så lad os da håbe, at der bliver mulighed for det også i den anden forlængelse. Og Niels, det vi også ved med sikkerhed, uanset hvornår Superligaen kommer i gang igen, det er, at det bliver uden tilskuere. Hvad siger du til det som Brøndby-træner, ikke at have jeres tilskuere i Brøndby? Jamen, det bliver da et savn. Det er der ingen tvivl om. Altså, vi har jo tradition for at have en fantastisk støtte for vores fans. Ikke bare på Brøndby Stadion, men jo også, når vi er ude omkring, så selvfølgelig bliver det et savn for os. Men det er nu engang sådan, det er, og det må vi jo forholde os til, og det skal vi også nok klare os igennem uden. Så selvfølgelig er det ærgerligt, og selvfølgelig er det trist, men der er nogle ting, der kommer på uden for det her. Det er jo, kan man sige, det er jo sundhed i vores samfund, og de sundhedsmæssige hensyn, og så må vi stille uden, og så vil vi selvfølgelig glæde os utrolig meget til, at vi får dem på lægterne igen, forhåbentlig på et tidspunkt i løbet af efteråret. Og du siger det jo selv med den her massive opbakning, som Brøndby jo traditionelt har. Den er jo så massiv, at også andre neutrale jagttager jo også kommer til at savne jeres fans. Vi ser billeder af dem her og deres fantastiske tifoer. Noget andet er så, at Niels Frederiksen, der også kan være noget sportsligt i det, fordi man jo på en eller anden måde bliver båret frem af sine fans. Og når I nu er så vant til at have så massiv støtte, som I har for jeres fans, tænker du så også, at der kan være en større sportslig ulempe for jer ved ikke at modspille for fans? Altså, jeg vil helt generelt sige, at vi er ærgerlige over, når vi ikke har vores fans i ryggen, fordi vi synes helt afgjort, at de hjælper os, og der er ingen tvivl om, at vores spillere, de bliver jo også båret frem af vores fans. Vi har jo prøvet det en enkelt gang, vi spillede op i Nordsjælland uden, kan man sige, og der synes jeg egentlig, at vores spillere gjorde det udmærket, og så kunne man måske også, hvis man skal prøve at finde en lille smule positivt i det, selvom vi rigtig gerne vil have vores fans på lægterne, så nogle gange så er det også med til at sende modstander. Og der er ingen tvivl om, vi sidder nogle gange og føler i Brøndby, at når vi møder de andre, så spiller de jo nærmest deres livskamp. Både fordi, at det er stort at møde Brøndby er en stor klub i Danmark, men jo også fordi, at den stemning, der er, når vi spiller med vores fans, jamen det får jo folk, spiller inde på banen, så simpelthen at præstere det maksimalt. Så det er vi jo også op imod vores modstandere gør nogle gange. Men altså, samlet set, jamen, så er vi da rigtig ærgerlige over, at vi ikke kan have vores fantastiske fans på stadion. De hjælper os altid rigtig meget. De er faktisk så gode, at de også kan hjælpe modstanderne på vej, hører jeg, Niels? Men det er jo som spiller, altså når man spiller i en kulisse, hvor der er gang i den, og der er larm på lægterne, så vil det ofte være sådan, at så giver man sig lige en lille smule ekstra, og det gør vi 100%, og derfor er det også et savn for os, som vi jo primært hjælper, at vi ikke har dem, men nogle gange tror jeg også, at modstanderne, de faktisk kan måske ene sig op af det og give lidt ekstra på det også. Så samlet set, jamen, der er det der ulempe for os. Men altså, det er det, vi må leve med i en kort periode. Niels Frederiksen, kigger vi ind i en virkelighed, hvor Superligaen starter op igen om en måneds tid, måske halvanden. Hvordan foregår jeres træning lige nu? Jamen lige nu, der laver vi en kombination af, at spillerne en del gange om ugen er egentlig træner hjemmefra. Det vil sige, at de har fået et fysisk træningsprogram af vores fysiske træner, som de passer. Og så det typiske par gange om ugen har vi dem samlet i Brøndby i store grupper. Grupper af 3, grupper af 4, det har vi faktisk haft i dag, hvor de så møder ind på skud. Så vi har den første gruppe, der kommer ind, starter kl. 10 og træner en times tid. Og så næste gruppe kl. 11.15, og så kører vi helt frem til, hvor den sidste gruppe så kommer ind omkring 15.30. Så det er nogle fine lange dage, vi har, når de er inde. Så det er lidt en kombination af, at de træner hjemmefra,
og så nogle dage om ugen, så vi inde i små grupper, hvor vi så kan arbejde lidt med bolden. Og det er selvfølgelig en særlig måde at træne sine spillertro på, som vi gør i øjeblikket. Og så kommer der jo på et tidspunkt, hvor de må begynde at træne sammen igen, nemlig frem mod, når Superligaen starter op igen. Hvordan ser du på den her opstart, som formentlig også bliver ret kort, forestiller vi os, måske en uge, 10 dage. Hvordan skal du ligesom turnere truppen der? Ja, men det er jo derfor, at vi synes i Brøndby, at det er rigtig vigtigt, at vi kan holde vores spillere i gang. Fordi det er klart, der er stor forskel på, at man er derhjemme og passer et fysisk træningsprogram, og slet ikke træner med bold, og så vi egentlig mellem kan have dem til at træne en lille smule med bold. Men det er klart, jeg ser det som sådan en gradvis progression i forhold til det, vi gør, at vi sørger for at holde dem i gang nu, og sørger for, at de får stadigvæk fastholder følingen med bolden og alle de her tekniske ting. Og så når vi kommer lidt tættere på, hvor vi jo så formentlig kan træne lidt større grupper, så er det klart, så bliver det jo spil på større områder, og hvor vi får noget kamprelateret træning ind. Fordi det har vi jo ikke lige nu. Det er meget, meget teknisk træning, fordi vi har ikke nogen, altså vi har ikke noget duelspil nu, de skal holde en afstand på 2 meter til hinanden, og vi har ingen klub. Stadigvæk selvfølgelig som minimum, og derfor så bliver det ikke spilrelateret træning, så der bliver en masse teknisk træning, og så lidt individuel træning i forhold til de positioner, de har. Og det er klart, når vi så nærmer os, og vi finder ud af, at nu var det ikke så længe, inden vi skal i gang med at spille kampe, så skal vi jo til at have mere kamprelateret træning. Meget teknisk træning, siger du, Niels, men ser du det som en fordel, at vi trods alt kan lave en form for træning sammen i forhold til de klubber, der har hjemsendte spillere? Ja, det gør jeg. Fordi der er jo også en vis risiko for, at den tid, man får som hold og som klub, fra man beslutter, man skal starte op, til man så reelt starter op, at vi kan jo ikke forvente, at vi ligesom en normal preseason får 4, 6, 8 uger og gør det i. Det kan vi jo ikke. Det vil nok blive relativt hurtigt, vi skal starte op. Jeg så divisionsforeningen herude og snakke ind til 14 dage, og det er selvfølgelig fint, og det kan man godt nå det på. Men der er ingen tvivl om, at når vi bruger noget tid nu på også at holde det ved lige med bolden, så er det min klare overbevisning, at det vil være en fordel for os. Det er så også en uretfærdig fordel, hvis man kan tale om det i de her tider. Altså, der er nogle klubber i Superligaen, som har muligheden for at træne nu, og nogle andre, der ikke har, fordi de har sendt deres spillere hjem på lønkompensation. Jamen altså, det er jo ikke, altså der er jo forskel på klubberne. Det er der er nogen, der har rigtig, rigtig store lønbudgetter, og der er nogen, der har lidt mindre lønbudgetter. Der er nogen, der har en rigtig bred trup, der er nogen, der har en smal trup. Altså jeg nær sagt, det er sådan, det er. Og vi gør jo det, vi synes, der er bedst for os, og det vi har mulighed for. Og jeg er sikker på, at alle de andre klubber, de gør det, de synes, der er det bedste for dem, og det vi har mulighed for, og det er en del af gamet. Hvis vi tænkte, at i den her tid med corona, hvor der ikke er noget